Ja, velkommen til vores fysikvideo her. Bertram, kan du fortælle os lidt om, hvad det er, vi har lavet i det her forsøg, og hvad det går ud på? Jo, men Viggo, i vores forsøg har vi lavet en diffraktion af laserlys, og vores forsøg skal ligesom vise, hvordan at lyset spreder sig, når det møder en smal spalte eller et optisk gitter. I videoen der skal vi forklare lidt om forsøgsopstillingen, vores målinger, og så vil vi også forklare, hvad vi egentlig har undersøgt og hvad det indebærer. Yes. Og til at starte med vil vi godt lige bare forklare kort, hvad diffraktion egentlig er. Og diffraktion, det betyder egentlig bare bølger, som bøjer sig, når de går gennem en smal åbning eller passerer en kant. Det er ligesom den måde lys det opfører sig ligesom som en bølge, og det kan derfor diffraktere. Og det sker ligesom, når lys går gennem et gitter, eller sådan et glasgitter, og når det gør det, så der sker noget, der hedder interferens, og det vil sige, at bølgerne de mødes og forstærker hinanden. Det kalder vi konstruktiv interferens, og det danner de her pletter op på væggen, når vi laver de her, som danner sådan et maxima, som er i midten, og så laver den sådan et flere symmetriske maxima på hver side af det her centrale punkt. Ja. I vores forsøg, der har vi jo opstillet det på en eller anden måde, og det har vi gjort ved, at vi tager, jeg fik lige stået, en rød laser og en grøn laser, og så et optisk gitter i vores situation. Og så sætter vi det op, så laseren rammer ind i det, og så laver det ligesom vores maxima og vores interferensprikker, hvor de ligesom har forstærket hinanden ud. Vi har sådan en lineal for lige nogle mere praktiske ting, hvor vi lige afmåler, hvor laseren, eller hvor det optiske gitter står. Yes. Og så har vi vores målinger med den grønne og den røde laser. Og ud fra vores målinger, så kan man ligesom se, at afstanden bliver større jo. Vi havde nogle tekniske problemer i videoen, men vi er direkte tilbage stærkt. Og vi har ligesom de her målinger for den røde og den grønne laser, og den røde laser er fra centrum til maksimum første punkt 13 cm, andet 26, tredje 41 og fjerde 60 cm. Og den grønne laser er det fra centrum til første maksimum 11, andet 21 og tredje 32, fjerde 45. Og som man kan se, så bliver den her afstand jo ligesom højere, højere ordensmaksimum vi kigger på, og det viser ligesom, at mønstret spreder sig med højere maksimum der kommer. Ja. Jo, og hvad viser resultaterne? Når vi sammenligner de to farver, så kan vi læse hvor deres forskellige maximas ligger, og at den rødes maxima er længere ude end den grønne lasers, selvom vores målinger altså starter fra de præcis samme sted. Og hvad er grunden til det? At den røde lasers maksimum ligger det er jo fordi, at en rød laser har en længere bølgelængde på på lysets spektrum, eller bølgespektrummet, i forhold til den grønne, at der simpelthen er, i forhold til toppunkt og lavpunkt, er der simpelthen mindre hos, eller længere fra hinanden hos den røde. Ja, spændende. Så har vi, lidt en perspektivering, og diffraktion og interferens er ikke kun noget, man bruger i forsøg. Det bruges også mange steder i virkeligheden, f.eks. spektroskopi, hvor man bruger optiske gitter til at analysere lysets sammensætning. Og så bruges det også i teknologi som CD'er og hologrammer, hvor lysets bølgelængder skaber farver og mønstre. Ja. Men det her var ligesom vores video, og vi kan ligesom konkludere, at diffraktion viser os, hvordan at lyset kan opføre sig, og hvordan det opfører sig som en bølge. Ja. Og beviser også, hvordan at røde farver har, eller rød har længere bølgelængde. Ja.